Altså, hvad bliver ham Lars af? Altså, han skulle have været der for længe siden. Ja, han sagde godt nok, at han lige skulle smutte hen i tøjforretningen. Jamen, han er altså ikke ringmusikmester Jesper. Og han er altså heller ikke på Centralkronen. Nej. Om lidt så kommer Hanne fra Favrskov-avisen og skal skrive om vores gadeaktion her i Hadsten. Og det er altså så tarveligt af ham. Britt! Nå, men der er du jo, Lars. Kom nu, Hanne, hun kommer lige om lidt. Jeg er altså ikke sikker på, at det er en god idé, Britt. Jeg sagde du ikke, du ville være passende klædt på til en gadeaktion. Du kommer da lige fra tøjforretningen. Ja, men jeg er ikke sikker på, at det passer så, Britt. Lars, visse, vasse. Kom nu, så Hanne kan få et godt billede. Ej, Britt, for fanden! Ej, for helvede.